Come on, Mine. Yes. Come on, Almo. Clara. Kom spil, Felix. Hej, Dalm. Ja, det går, Almin. Hvad tager du? Hvad tager du? Kom, kom. Kom nu. Ikke drible for meget, der skal væk. Du skal væk med bolden. Væk med bolden, Almin. Kør, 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 kør. Du må have hjælp. Du kan få hjælp. Sådan der. Ej. Sig, hvor lækker det var. Ej, det er opet. Godt. Kom, Magnus. Hurtig fuller. Hurtig fuller. Kom så, Almin. Ja, det går,